stillet påskeæg, faktisk lige siden den første gang, jeg holdt påske herovre. Jeg blev ved. Jeg gør det faktisk stadig. Jeg gjorde det sidste år også. Fordi jeg synes, det er hyggeligt at male påskeæg. Det var sjovt at se, at efterhånden som drengene blev lidt større. Og deres fantasi, den havde det også godt. De lavede det mest utrolige ting. Kan det blive til en høne? Eller en kylling, men altså, så det ligesom er fjerne, der dækker hele ægget. Det er en morsom måde at gøre det.